Og så spørger hun mig bare, hey, har du lyst til at være min kæreste? Og sådan, ja, jeg tøvede sådan lidt, og så var hun sådan, hvad så? Og sådan, ja, det vil jeg gerne. Jeg er bare pissed over, at det ikke var mig, der spurgte først. Men wow, fuck, hvor er du sej, at du spørger mig. Og ja, jeg vil så gerne være din kæreste. Der var jeg bare sådan, okay, hende her, hun er for vild, altså. Kan jeg ikke modtage kærlighed fra andre mennesker? Kan jeg give kærlighed til andre mennesker? Jeg tror, det er det, jeg er lidt bange for. Den der klassiske Disney. Det var for evigt. Så jeg ham bare, og så vidste jeg bare, at han var the one. Hvorfor kan jeg ikke bare slå løs og bare have sex med hvem som helst, altså sådan, eller bare gøre det med? Men jeg kan bare ikke. Jeg var sikker på, at jeg var lesbisk, og derfor kunne jeg ikke have sex med dig for evigt. Det har ikke noget med kærlighed at gøre. Jeg kan bare godt lide intensiteten mellem to mennesker. Og så har jeg faktisk været inde og set nogle af hendes beskeder inde på hendes Facebook. Jeg var for første gang sådan vitterligt bange for at miste noget, jeg faktisk holdt af. Det gjorde bare så ondt, og jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle håndtere det. Og jeg blev ved med at gøre alt det, som jeg rådede andre veninder til ikke at gøre. Jeg har nogensinde været ærlig over for en partner om, at jeg har været set med en anden. Overhovedet. Jeg har brug for, at den, der er allertættest på mig, ikke lyver over for mig. Og jeg har brug for, at vi kan tale sammen om det, der er svært, og at vi kan være sårbare over for hinanden. Jeg er bange for at miste dig.